Velkommen tilbage, altså nu skal vi da skulle lære og høre på... Goddag med dig. Okay, nu får jeg simpelthen den gratis, altså jeg var så dum, altså. Jeg kan godt lide, at jeg er arrogant svin, så jeg skal... Okay, jeg starter med en hvide, fordi det er det questen siger, så jeg får XP for det. Siger lige... Destroy? What the fuck? Shift, okay. Oh my god! Kæft for nice! Prøv lige se. Oh. Jeg vil bare have den til at være en ung for evigt. Kæft, den er nuttet. Giv food. Yes! Yes! Spis! Oh my god! Mest snuserdyr i verden. Cute. Oh. Jeg skal have vand nu. Det har jeg allerede taget fra brønden jo. Her. Oh my god. Fucking cute. Prøv lige at se. Oh my god. Det her, det er bare the shit. Oh my god. Oh my god, får jeg den rent faktisk? Oh yes. Yes! Yes! Hvordan ruller han? Laver rullefand? Det ved jeg sgu. Jeg skal stands. Det er ikke mig, der gør det her. Det er rent faktisk noget, jeg skal gøre for at underholde den. Oh my god! Oh my god! Jeg kan blive ved med at sige det. Den er... What the nej! Det var meget mere sød som... Nej! Okay, den er fucking awesome though. Right-click the mount icon in your bag to summon it. Drag the icon to your shortcut bar for quicker access. Oh my god! Prøv lige at se den her. Hvor er den sød. Hvad fanden var det for en lyd, jeg lavede der? Det var sådan... Fantastisk! Goddag med dig. Jeg har fået et... Nej! Du kan ikke tvinge mig til at komme med den. Og så der er signal, der er flot, og for mig hænger, så må der business. Some of the names of the 12 adventurers, the library expedition, were well known. Everyone had heard of June, who had been transformed into Kyrios, the god of destruction. God of destruction and chaos. The memories that most often surfaced in Harani belonged to an assassin named Melisara. You hearkened back to the first memory you'd experienced. God damn it! Through Melisara's eyes, you saw the dark-haired man. God damn it! Then offer a boyish grin and say, "Welcome to the Shadowhawks." Oh! She glared at him, but forced a smile. It was Jean. Oh! Nice! Mabigna sa tingin po na ay dyan din the pasta for the some timer. Go to speak with the human. O the apoto sa siya po the pasa. Nakita pa payo for the human na sa sådan. Det er sådan han taler i mit hoved i hvert fald. Altså. Det er fordi jeg er træt. Sådan lyder alle i mit hoved lige nu. Jeg skal ikke prøve at tale til mig lige nu, så kommer det bare til at lyde noget i den stil. Man kan ikke forstå det. Oh my god! Jeg elsker det. Det kan jo bare stå og gøre i 10 timer det her. Jeg laver en 10 hours long video. Hvor jeg bare står og gør sådan her. Okay, vent, det gør jeg faktisk. Altså, det gør jeg ikke lige nu. Men 2 sekunder.
jeg gør lige sådan, jeg stopper optagelsen, starter den igen, og så stopper jeg optagelsen, når jeg synes, der er gået nok, og så looper jeg den på et tidspunkt, og så, ja, laver jeg en video, hvor jeg bare gør sådan her i 10 timer. Men okay, sådan der. Det er fint nok. Jeg kan ikke få nok af det. Nå, jeg elsker det her mount her. Jeg kan se, at du har fået et godt mount. Det er bare fordi det lyder som sådan en mega irriterende salgsmand, en italiensk salgsmand. Jeg kan se, at du har fået godt pizza, det skal godt stå. Som I kan se, så er det sådan meget sådan, det er lidt story-driven, men det er stadig ikke helt story-driven. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Haman is ranking a member of the Shadow Clan. Yeah, it's because of him that my son is on the one. I implore you to use the buskebo på en buskebo. Apparently, the heritage of the Shadowhawks went back further than most people realized. Studied the map marked with Haman's meeting place and saw a ghostly image of another map. Another memory. As your head Yes. you looked out through Melisara's eyes. Sunglasses. You saw an elegant queen with crude eyes pointed at me. He's here, in Delphinad, the queen's. If I can't take my pound of flesh from the mother, I'll take it from the son. The son? Sarah said. It's going down. Peace, Jean Evernight. Peace. Love waiting. Ja, det tror jeg faktisk, det var en god point, han havde der. You Lucida Vision, man. Good human, man. Jeg kan lige selv læse det her. Sådan der. Må være nok tegn for at læse, ikke? Okay, men hvad fuck gør jeg? Hvad er det, jeg skal? Jeg skal den her vej. Min hjerne kan lige stå for et sekund. Jeg elsker det her spil. Oh my god! Jeg skulle have valgt den her side til at begynde med. Den er fuck, den er nice. Prøv lige at se det her. Jeg elsker den her. Bare det her mount alene. Altså, gør det så meget bedre end nogen andre spil, jeg nogensinde har prøvet. Ja. Okay, det er måske lige noget, men det er egentlig ikke det, jeg vil have sagt. Nogle andre MMO'er, det gør det så meget bedre end alle andre mounts i nogle andre spil. Måske ikke lige. Det er ikke det, der gør det så awesome som det er. Det sagde jeg forkert, jeg er ret, ikke? Men nej, men det er det sejeste MMO, jeg har prøvet og set. Jeg har fyldt med i dens udvikling gennem alfaen igennem videoer og sådan, og jeg synes, det har bare været det mest ultimate shit, der bare... Kan jeg ikke komme til at få en farm endnu? Nej, det skal jeg nok finde lidt med. Jeg tror lige, vi skal lidt op i level. Jeg ved ikke helt, hvor langt op vi skal. Måske level 10, og så tager vi... Så finder jeg ud af, hvordan man får en farm. Og så får vi den. På en eller anden måde. Men så skal vi betale penge for lortet. Hey! Jeg tror, jeg bliver nødt til at hoppe af min lille tiger. Eller hvad fanden det er for noget. Limomuf. Au. Jeg tror, det går hurtigt, hvis jeg bare får den til at følge efter mig. Hvorfor fuck kunne der gøre...
Og er den for lille, eller hvad, til at gøre det selv, den der? Ja. Og her er lille banan. Der er salterbukser. I fått det på slåst. For godt. From the sound of it. Coca-Cola skulle bare så safe. Yes. And you know what? Sådan. Men der er en grøde der. Nå, men så er vi færdige her jo. Eller hvad? Ja, det er vi ikke. Nå, jeg skal hen til den her grøde. Er det en quest eller hvad? Jeg synes godt nok, de kræver mig lige lovligt meget, hvis jeg skal hoppe af den her lige pludselig. Ja, det synes jeg godt nok ikke lige, at jeg skal. Nå. Nå, lidt salt lige over. Det er det, der skal. Nå, hvad gør vi så? Noget mere af det her, eller noget mere af det her? Jeg kan vælge det der. Hvad fanden det? Ja. Det er en passiv ting, så... hvad er det? Wait, what? Oh my god! Hej! Den er mega awesome. Ja. Men var det så? Nej, der er også en quest herovre. Hvad er questen herfra? Okay, det er også derude. Løb hurtigt! Det her vil jeg kåre til det mest epic mount i hele verden. Jeg elsker det. Det er bare min stil. Det kunne godt have været lilla, men jeg må nøjes med det, jeg kan få. Det er så fucking awesome. Jeg er så tilfreds med den her mount her. Jeg er bare amazed. Altså. Den går lige ned i bukserne. Lige ned i bukserne. Jeg er bare nødt til at forlade dig, min gode ven. Du er godt at kende dig. Hvis nogen der dræber den der, en pirat eller en, hvis man kan det, så fucking... Så voldtager jeg. Okay, hvad er der heroppe? En tidsbombe, hvad fanden er det en bombe eller noget, siger? Wow. Det er God han! God's little finger. I am God. I am God! Hvad er det, jeg skal? Hvad er det, jeg skal? Ham der, han kan vise mig, hvad jeg skal. Hvad er det, jeg skal? Skal jeg bare rige sammen med ham der, eller hvad? Hvor skal vi hen, dog?
Hvad? Hvad er det, jeg skal med den her? Jeg forstår det ikke. What? Crasher spillet. What? Jeg forstår ikke den her. Wow! Au, jeg er fucking dum. Report to... Storekeeper. Ah, my god, jeg er dum. Men jeg skal lige være herhen efter noget, faktisk. Jeg skal se. Jeg skal sælge. Jeg skal sælge. Den her! Nej, det skal jeg ikke. Aldrig nogensinde. Aldrig. Jeg giver til mit pet. Kun til jeg kan sælge den der lige og tænke det. Nej, ikke selv min dolk. Jeg ved ikke om jeg... ved ikke om det... Nej! Det er ikke fair! Sådan der. Jeg gjorde det, jeg solgte den her også. Yes! Jeg vil have en dolk. Er det en dolk? Er det en dolk? Er det en dolk? Er det en dolk? Er der en dolk? Er der en dolk? Er der en dolk? Er der en dolk? Right hand. Hvad er det, jeg skal her? Det er en darker, den her jo. Det er jo det, vi er rimelig sikre på, det er jo. I frække små sataner. Nu synes jeg godt nok lige, I skal straffes lidt. Rigtig hårdt endda. Fordi I har simpelthen været så frække i dag. Nå. Jeg ved ikke helt, om jeg skal fortsætte med at have mit sværd, men jeg skal... Hvis der er nogen derude, hvis der sidder et enkelt menneske derude, og ved, hvad der vil være bedst for en twister her i, så skriv det endelig. Eller om det bare er... Om jeg bare selv må bestemme det. Altså selvfølgelig må jeg det, men... Hvad er bedst, altså? Hvad anbefales? Nej, nu er det jo ikke grund. Nå, men altså, det var... Jeg ved ikke engang, hvordan man får sådan en farm. Det må, som sagt, det må jeg finde ud af, level 10, altså. Det kan ikke passe, jeg skal finde ud af det nu. Nå. Men har vi ikke også været ude på noget af et eventyr af den her episode allerede? Det synes jeg, vi har. Jeg synes, vi skal ses i næste afsnit. Mit navn er Radon. Og det er mit awesome mount. Vi ses. Subscribe og alt det der. Og så ses vi i næste episode. Det er mig for nu. Så ses vi i næste episode af mig hopper rundt på en flyvende kanin. Yeah.